første gang siden 1930 er en af Vedbæks absolut smukkeste og bedst beliggende liebhaverejendomme, hovedbygningen på Henriksholm, nu på markedet. Ejendommen, der i mange år var privatbolig for den markante grosserer Carl Henrikes Melchior, blev i sin nuværende form og arkitektur opført i 1911. Og med sine mange flotte detaljer, ornamenter, reliefer og svungne trapper, emmer ejendommen stadig af den tids atmosfære og gedigne kvalitet. Det er jo imponerende at komme ind her. Det giver også en god stemning, når man kommer ind og ser det her flotte rum. Det er der ikke i de nye huse, vi bygger. Det er jo noget mere minimalistisk, det nye, der bliver lavet, men det gør jo ikke, at de gamle, pompøse huse bliver ingen. Det er jo fornøjelse at komme ind og se sådan nogle rum og se alle de detaljer, man har kredset om dengang. Lofterne og træværket og også omkring vinduerne inde i stuen, hvis man går ind her. Fra 1951 til 2006, hvor Forsvarskommandoen ejede den 1579 kvadratmeter store ejendom, var både den og det 220.000 kvadratmeter store naturområde omkring ejendommen lukket land for offentligheden. Men med opførelsen af 150 nye boliger og med herskabsvillaen som markant vartegn på sin egen 8.000 kvadratmeter store grund, blev området nu omdannet til en ny og attraktiv bydel. Anvendelsesmulighederne er rigtig mange. Altså det må bruges til stort set hvad. Det kan blive plejehjem, det kan blive ejerlejligheder, det kan blive kontor, det kan blive hotel, det kan blive privathospital, hvad som helst. Så det vi har gjort nu er, at vi har udbudt huset, som det er, til salg. Det er i ganske fin stand og indflytningsklart. Det er selvfølgelig afhængig af, hvad man har tænkt sig at bruge det til. Så man skal have nogle særindretninger, men alle rummene er til at rykke ind i. Og med sin centrale beliggenhed kun 5 minutters gang fra kystbanetoget og 4 km fra motorvejen, er der nem og hurtig adgang til hele hovedstadsregionen, medmindre man vælger at blive i området og benytte sig af de mange spændende tilbud, som Vedbæks butikker, caféer og restauranter byder på.